Nu vil jeg vise jer en video om, hvordan du kan få et usynligt hoverboard i Subway Surf, uden det koster noget. Det første, du skal bruge, er en... jeg skal lige finde den. Mega headset. Okay, den køber vi her. Sådan der. Mega headset. Skal vi have den. Så bruger vi et hoverboard her. Og så dør du. Og så hurtigt bruger sådan en her. Og så skal du lige frem og tilbage. Sådan her. Og så kan du tage et hoverboard igen. Se, så er det usynligt. Se. Så er det. Og jeg havde det der chicken hoverboard. Men nu er det usynligt. Vi ses næste gang til nye glitches til Subway Surfers. Hej hej.